Altså Bakklandet, det er jo en af de gamle bydele i Trondheim. Og at have en café med sådan en beliggenhed, det er jo utrolig bedre. Det er det altså. Fordi det er gamle bydel, det ved man selv, når man rejser ud. Man søger mod de pladser, ikke sandt, for at se noget unikt fra nøjagtigt den plads, man kommer til. Så det må da bare gå bedre at drive café her, tenkte vi. Kaffen vår åpnet i 97, og før det så var det en gjeng som gikk sammen og begynte å pusse opp huset. Og da han som eide, liksom var hovedaksjonæren i kaffen, han ble dårlig, så at Gulli hun jobbet på Jernbanekaféen, eller drev Jernbanekaféen, og så kan du fortelle den historien selv egentlig. Ja, jeg kom på arbejde på min bursdag i oktober i 2008 faktisk, og der lå der en lap på skrivebordet, der stod der: "Du kender ikke mig, men har du 5 minutter til over, så ring mig." Og ringte også, og så præsenterede han sig som Frank Kjærstad, at han havde en café på Bakklandet, og den ville han have, jeg skulle købe. Vi overtog caféen i 2009 til juni, sidst på juni, og så overtog vi huset i 2010. Altså at drive café og bo på pladsen samtidig, det kan jeg godt råde andre til, for det er virkelig kjekt. Du viser dig og siger hej. Det er bare det er hyggeligt, fordi mange gange så forbinder man med en plads med personerne, som står bak. Man oplever ofte et flot gammelt hus eller et fredehus, at det er nogen, du kan gå og kigge ind af vinduet på. Men her, så kan du ligesom i tillæg gå ind og så kigge der rundt og tænke, øj! Og der får vi jo tilbakemeldinger hele tiden også. Det er faktisk som at komme ind i et privat hjem. Så det er vi vældig optaget af, at det skal være også. At det skal være sådan, her kan du sænke skuldrene og puste roligt. Så den oplevelse, at du kan lige så gå ind og wow, det er som bliver henført. Altså vi er jo 16 stykker, små med både stort og småt, for nu Olaf, han har jo sin egen job selvfølgelig, men han er også vagtmester. Vi er næsten 7,5 års værk, så det er jo stor arbejdsplads blevet, det er det jo. Jeg har jo lyst til at fortælle jer, at vi var jo vældig heldige at få en pris her, og det var årets café i 2012. Som National Geographic har pekt os ut som. Og i hvert fall 2 af stillinger, det er på grund af det. Det er det. Men vi har jo mye tradisjonell norsk kost da, ikke sant? Og sild og reinsdyr og laks, og det er jo populært, og derfor vi har mye turister, tror jeg. Det var størrelse vi fikk støtte til, og vi søknaden var sendt før vi kjøpte huset, så vi tok over og begynte å pusse opp det. Det ble brukt 3 vintre på det. Og da ble det plukket ned og bygd opp, og vi ville jo integrere det som en del av kaféen, og bygge opp murene bak og grave ut og få det tilbake til normal, sånn som det var da. Hvis det skal brukes noe annet, så har vi gjort det klart sånn at det kan bygges et trapp på, sånn som det originalt var, som et størhus, og kan komme seg på tørkeloftet. Pengene gikk til egentlig Bakken og Magnussen, som da støpt opp gråsteinsmurene, og så er det bygd opp med teggerstein og kalkmørtel. For oss har støtten betydd at vi har muligheten til å få til størrelse. Det ble en stor sum til slutt, så det gjør jo at du får tilbake et rom som til den standen det var. Jeg vil nok, både Olaf og jeg, vi føler os utrolig heldige at få lov at holde på sådan en plads som det her. Nu er det jo kanskje midt i blinken for os, ikke sant? Men nej, vi er overheldige, absolut, det er vi.